Hej, det er Henriette fra Evneskoven. Jeg vil gerne vise jer sansestien her, og den er faktisk blevet færdig allerede for et år siden, og den er sådan stået og groet en lille smule til. Men nu er selvfølgelig nået hen til efteråret, så derfor så har vi ikke alle tingene ude, altså de her små alfehuse, man kan stikke hænderne ind i, for at mærke, hvad det er, der er derinde. Og alferne, de har altså også gået i vinterhil lige for nu. Men derfor kan man godt lige få et lille indtryk af, hvad det egentlig er for noget. Og det handler jo om, at man kan dufte, røre, smage, lytte, bruge alle sine sanser på alle mulige måder, når man går igennem her. Og jeg prøver lige at gå lidt mere rundt her, for lige at sige, hvad er det egentlig, som vi mener med det. Så lige et øjeblik. Der er selvfølgelig forskelligt underlag, som udfordrer børnene også motorisk. Og for eksempel her, når man går igennem her til sommer, så vil der dufte fantastisk af lavendel. Og det er der sikkert også, hvis man lige rører lidt ved en af dem her. Herover der vil man kunne smage nogle jordbær, skovjordbær, som simpelthen bare får lov til at stå til rådighed til at smage på. Og her igennem, der skal man sådan lige trøje lidt til, men der bliver også nogle reps og noget, man egentlig kan smage sig til. Og vi kan jo godt se, at årstiden, den spiller selvfølgelig ind på, hvor frodigt og sådan noget det egentlig ser ud, men det bliver super godt her til foråret at se det hele, når det står i flor igen. Og her kommer det til at dufte helt fantastisk af citron. Og sådan er det faktisk sådan igennem den her sti, at indtrykkene de får lov til at blive stimuleret helt vildt ind i os alle. Så jeg glæder mig til at vise jer den til foråret, fordi der bliver den jo super skøn at løbe rundt her i.